Jeg optog den her video i juni 2025, så det er mere end et år siden. Og og det er for entertaining purposes only, og alt det her er en joke, og alt er alleged, og intet af det her, jeg siger, er sandt. Så held og lykke. Hvorfor ser den sådan ud? Hvem er det der? Det er sgu da ikke mig. Hvad? What? Ser jeg åndssvagt ud? Jeg kan bare ikke rigtig se noget lige nu. Endnu en dag. Det her er faktisk anden gang, jeg prøver at optage den her video, desværre. Og første gang, mit setup crazy. Det var disgusting, low-key. I dag, der skal vi snakke om alle mine crushes, jeg har haft igennem mit liv, som har haft nogen betydning. Hold on. Alle mine crushes igennem årene. Og vores timeline, vi arbejder med, er 2010 til 2025, fordi jeg føler, at jeg har haft et crush, da jeg var yngre end 3 år. Kun formative og rigtig forelskelser inkluderet. Og det her, det er kun celebrities, by the way, fordi vi snakker ikke om real ass mennesker. Og årene er ikke 100% til at starte med, men de bliver rimelig fucking præcise på et tidspunkt. Jeg vil gerne lige sige, at jeg kommer til at bruge ordet malnourished en del gange, og det er ikke fordi, jeg er fat på... Det er ikke fordi, jeg er fatphobic eller noget, det er bare det pattern, der er i alle de mennesker, jeg har haft et crush på. Så derfor kommer jeg til at nævne det. Okay! Den første. Flynn Rider! Jeg søgte på det, og Tangled kom ud i 2010, og der var jeg 3. Og jeg kan huske, at jeg så filmen for første gang, men var jeg virkelig 3 år? Det synes jeg er lidt crazy. Fordi jeg kan huske, at jeg så fucking Flynn Rider for the first time, og jeg var like, this is my man. Og der har været meget talk om, hvem der skal være den real ass Flynn Rider i filmen. Men jeg tænker altså, det skal være Crispy Concords. Bare roligt, vi kommer til Crispy igen. En anden person, som også kunne være god, ikke? Milo Manheim. Han er gorgeous. Han var også mega sød i School Spirits. Jeg så den kun for ham. Ej, det gør faktisk ikke. That's a lie. Jeg var ikke en zombies girly nogensinde. Og det er også okay, men jeg kan godt lide ham nu. Han er lidt kommet ud af sin mærkelige zombies era. Oh my god, drenge. Vi kender alle sammen den næste. Simon Kvam. Jeg kan huske, jeg lå nede under et bord med min bror og så drengene fra Angora og blev straight up traumatized. Jeg var in love. Men halvdelen af det var også, fordi jeg ville være ham, tror jeg. Der var ikke særlig mange gode billeder af ham på internettet, men her der han fucking con. Og jeg tænker, det var i 2011. Måske var det tidligere, måske var det til 2010, men I don't know. Og det kom tilbage i 2024, fordi X-Factor faktisk ikke var så dårligt, som jeg havde forventet. Altså var han dommer, selvom han er væk nu. Næste crush! I 2012, der kom filmen Wreck-It Ralph ud, og jeg så den med min gay bedste ven dengang. Jeg var fucking forelsket. Jeg har allerede læst det, du fik Felix. Han var sådan min første crush. Den rigtig første forelskelse. Og det er embarrassing, men iconic. Han var virkelig sådan en baby. Han var en baby. Jeg kan ikke defende det her. Og jeg troede det var fordi... Hallo? Måske var det fordi Christian Fuglendorff lagt stemme til ham. Men det har han ikke. Og grunden til, at jeg tænkte, jeg lavede the parallels i mit hoved, var fordi jeg plejede og havde det crush på Christian Fuglendorff. Der er det her edit. Det havde faktisk sådan... Det var væk i sådan, I don't know, et år eller sådan noget. Men jeg fandt det her for nyligt, og det er et edit med Christian Fuglendorff, hvor jeg har kommenteret på det. Så... Mit navn er Christian. Jeg har ikke fået sex i 200 dage. Velkommen til mit liv. The next guy, Diego fra Ice Age. 2012 til spørgsmålstegn, fordi low-key. Jeg tror rigtig mange af os havde et crush på ham, fordi de vidste, hvad de gjorde. Niall Horan! Hedder han det? Horan? Han er en hore. Det var mit profilbillede i lidt for lang tid, faktisk. Han var den first guy, jeg nogensinde var sådan oprigtigt forelsket i. Og low-key, altså sådan, jeg stod ved det. Det var i 2013. Og når nu vi snakker om det. Zayn Malik. Men det var en meget specifik era af ham. Vi snakker ikke om det der billede. Jeg ved ikke, om det er real. Så det var 2013-2012 era. Liam, Harry Sack. Austin Moon! Og jeg har skrevet 2013 til current, fordi han er Trump-supporter, men altså... Nej, han giver big Niall Horan vibes. De har begge to bleach blonde hair, og de er begge to sådan low-key, sådan coked out. Måske kan jeg lige min mænd lidt coked out. Same Disney era. All my girls. Okay, måske ikke alle. Rigtig mange vil agree med mig. Chase! Jeg havde en era. Det var sidste år, hvor jeg bare kiggede på så mange fucking Chase. Jeg var ved at sige Chase Hudson. Forkert. Chase Davenport edits. Og han er bare så cute. De der fucking brune øjne, ikke? De kunne gøre mig gravide. Hvad? Nå! Jeg sagde 2014. Drenge. Jeg har lige fundet ud af, at det her hus, jeg borger på vej hjem. Chase... Nu kommer vi til en era, hvor jeg havde en større personality. Hvor jeg fandt ud af, at YouTube eksisterede. Er det ikke sådan, der hus om?
Men specifikt, da han spillede med Robin Samse. Og han lavede vlogs. Der er billeder af ham, der kysser både Gex. Hvem er det der? Next guy, Lasse, da han lavede Ask Me med Robin Samse. Jeg så ikke så meget forskellige YouTube på det tidspunkt, så imagine, at jeg ser Robin Samse konstant. Og jeg skal vælge mellem at have et crush på Robin eller Lasse. Man vælger Lasse. Ikke den sygeste shade mod Robin, men han er lidt mærkelig. Det her, det er bare... Nej. Jeg tror, jeg startede med at se dem i 2018 eller sådan noget. Damn, det er 7 år siden. Fuck, jeg er så gammel. Den næste person, IQ Miller. Jeg har selv taget alle de her billeder tidligvis. Oh my god, se hvor cute han er hernede. Endnu en bleached hair baddie. Lige her, ikke? Der siger han N-ordet. Det er det lige efter. Så siger han, det må man ikke sige. Men der er ikke nogen N-words, der siger de her videoer. Tænk, at vi lader den fly by. Han er bald nu. Det der, det ligner Loki Anders Madsen, faktisk. Gør det ikke? Giving slime. Jeg kunne rigtig godt lide IQ. Men måske mere en måde, jeg gerne ville være ham i virkeligheden. Fordi han var bare coked up med sine besties, og var bare, high all the time. Jeg ville ønske, det var mig. Anyway, jeg ved ikke, om det her er... Anton fra City Boys. I 2015 var City Boys med i X Factor. I ved godt, det her det er ikke City Boys. Jeg ved ikke, hvorfor han er her. Han skulle ikke være her endnu, faktisk. Når jeg kigger tilbage på City Boys' performances, jeg hørte Earn det igen. Og fuck, det er dårligt. De står sådan her i mørket. Jeg mener det her på den nicest way possible. Men fuck, de var dårlige, når man kigger tilbage på det. Hey! Anton, han var med i Panda Kids before han var med i X Factor. Og det var der, jeg kendte ham fra. Men der var en, jeg bedre kunne lide i Panda Kids, og det er Lukas. En lille pig-ass keyboard. Han ser virkelig deformed ud her. Det er sådan pinligt, faktisk. Og Anton, han er balding i dag. Lukas, han var første gang. Lukas var min første gang, at jeg fortalte nogen om, at jeg kunne lide en. Fordi jeg var så deeply embarrassed over at have følelser. Fortalte ikke en sjæl. Okay, næste guy. Zac Efron, yeah! Jeg har sagt 2016 til current, fordi jeg så High School Musical for nyligt. Jeg har selv taget det her screenshot, jeg synes virkelig, det var godt. Specifikt i 3'eren. Scream ændrede mit liv. Første gang, jeg hørte sangen Scream, det var første gang, jeg hørte musik nogensinde. Og jeg var en changed woman. 9-årig mig knew, hvad jeg var. Same era, lidt samme guy. Butchie for Teen Beach Movie. Jeg har sagt det 2016, for det var der 2'eren kom ud. Der er ikke mere at sige. Brune øjne, tan mand. Han er athletic. Han er musisk talented. Next guy minder low-key lidt. Giver lidt overhovedet ikke samme vibes, faktisk. Jeg løg. Jeg viser bare, hvem der er, okay? Elias Hole. Jeg var en day one. Kender du det? Fan. Der er en Elias, han ligner. Men hvem må jeg vente med at få at vide? Oh my god. Og jeg har sagt, jeg kunne lide ham fra 2016 til 2018. Vi snakker ikke om, hvorfor jeg stoppede med at se ham. Okay, det er traumer. Jeg har sat et spørgsmålstegn, og det er fordi, jeg forstår det stadig. Fordi han er fucking nuttet. Og I spørger måske, hvorfor ikke Oscar? Fordi Oscar var en lille fake. Det er der ikke noget galt med. Maverick Baker 2018. Jeg er virkelig ikke stolt ved det her. Jeg drømte om ham her for sådan en måned siden, og jeg vågnede sådan i kold sved. Det var en blast. Han blasted me i min drøm. Jeg havde bare ikke forventet det. Jeg havde fuldstændig glemt, at han eksisterede, så jeg searched ham up. Han var også sådan, jeg kan nej. Hans bror, Cash, var også med i min drøm. Og det var crazy. Jeg plejede at sende det her billede til folk, også der i 2018. Folk ville være sådan, hvem er det der? Og jeg ville sige, det er min fætter. Og så det gik så far, at det var sådan en ting, at det var min fætter. Og så prøvede jeg sådan at sige til folk, at det ikke var min fætter, det er den her TikToker. Og de var sådan, nej, det er din fætter, det har du fortalt os i et halvt år. Det var 2 år! I samme era, der havde mig og min bedste ven en ting, hvor det var sådan Team Maverick og Team Cash, og hun var bare ikke in love med Cash. Og jeg var bare obsessed! Da jeg stalkede hans TikTok-profil, så var jeg sådan, fuck, hvor han klam. Sådan, jeg kan også huske det for dengang. 11-årige mig var også bare sådan, samme era Musical.ly. Chase. Jeg kan huske, at han så sådan her ud. Og hans TikToks, Musical.lys, det var peak content. Det blev ikke bedre end det der. Og det var lidt mærkeligt, når jeg tænker tilbage på det. Men jeg kan huske, at jeg var så inspired af ham, faktisk. Iconic man. Kan I huske dengang? Hvad? Kan I huske dengang, da Stormester kom ud? Lille motherfucker Ruben og jeg fell in love. Og jeg var inde og kigge på hans Instagram, som alle de andre. Hvorfor fandt jeg de her billeder af ham? Han ser fucking godt ud. Han burde lade være med at own sit naturlige hår, eller hvordan fuck han har fået den hårtekstur, han har. Han burde se sådan der ud igen. Jeg vil være! Hvis jeg var en dreng, jeg ville se sådan der ud. Okay, lad os ikke blive her i alt for lang tid, okay?
Dengang jeg discovered Riverdale, alle de hot people, der var med i Riverdale, faldt jeg in love med Jordan Connor. No, I've been in love for a while. You gon' make me fall in love for a while. Som spillede Sweet Pea. For a while, baby girl. Drenge, da jeg fell in love med Jordan Connor. Jeg har aldrig følt noget like that. Jeg har aldrig været så forelsket i nogen i mit liv, som jeg var med Jordan Connor. Nu har jeg ikke det sidste crush på ham. After school, she ran to me. Jumped in my 5 Det var fra 2019 til 2020. Jeg elsker, han er altid sådan beaten op og bleeding og aggressiv. Men vi kommer tilbage til Riverdale, men vi skal også lige snakke om Betty. Betty specifikt som sin mor. Drenge, kan I huske dengang Descendants 3 kom ud? I ved allerede, hvem det er. Thomas Doherty. Det er et virkelig godt billede af ham, faktisk. Det er sådan mere recent billede af ham, når han ikke er all dressed up og mærkelig. Han var jo... De vidste, hvad de lavede. Gorgeous man. Nu kom the pandemic, og jeg fandt ud af, at jeg kunne se High School Musical series ulovligt. Så det gjorde jeg, og jeg fell in love med E.J. Caswell, som også hedder Matt Cornett. Jeg havde faktisk fuldstændig glemt, han hed det. Det er jeg ked af, Matt Cornett, hvis du ser det her. Her, det er i sæson 1. Jeg så aldrig nogensinde videre end sæson 1, faktisk. Jeg prøvede at se sæson 2, og så fik jeg migræneanfald. Jeg tror ikke, det var relateret, vel? Men altså... Men jeg var virkelig in love med ham, og han... Vidste I godt, han var black? Det kan man ikke se på ham, men han har en mørk far. Han er cocky as fuck. Jeg elsker det. Grønne øjne. Jeg var in love. Oh my god. Også Story Pandemic. Jeg blev forelsket i Jackson Green, som lavede TikTok. Are you awake? Han er kendt for... Is everything okay? Han ville hoppe på kameraet. Det var faktisk så nostalgisk at gå igennem hans TikToks. Men der var den her ene, jeg ikke kunne finde, og det hvor han siger sådan, you got a big ass forehead. Jeg kunne skine ud af den ting. Og jeg følte mig attacked personligt dengang, fordi jeg havde lidt en stor pan. Har jeg stadig. Jeg kan huske, at jeg brugte sådan timer på at se alle hans TikToks. Gode tider. Oh my god. Så kom vi længere ind i 2020. 13 år i mig. Jeg thrived i Harry Potter TikTok. Og endnu vigtigere, Draco Talk. Bleached hair. Cocky boy. Jeg har sagt september 2020 til 2021, fordi det får jeg se. Hvis jeg også var en teenage girl, der levede i the pandemic, chronically online på TikTok, så ved I godt, hvad der kommer efter det her. Men lad os lige snakke færdigt om ham. Jeg føler, at Tom Felton ret hurtigt fik et stort hoved, og han blev bald lidt, men specifikt i 5'eren. Det går ud fra, at han er 18. Jeg har ikke søgt på det, men jeg går ud fra, at han er 18 i 5'eren. Han havde sine moments. Og jeg kan huske, dengang jeg var barn, ikke? Jeg kan huske... Hey. Dengang jeg var barn, der havde jeg også en crush på Draco Malfoy. Maddie knew who she was from a very early age. Jeg er Maddie. Men så jeg Ron kaste snegle op, og jeg var traumatized. Og så var det først i 2020, at jeg så Harry Potter igen. Crazy, jeg er gået så langt. Men det er måske det er meget sundt, at jeg ikke fandt Harry Potter noget før, fordi jeg vil være meget mere obsessed og attached til this motherfucker, end jeg er nu. Og jeg kan huske min søster, jeg var sådan, oh my god, hvem er det der? Hun sagde Draco, ham kan vi, eller Draco, ham kan vi ikke lide. Draco, han er slem. Og jeg var sådan, okay, så kan jeg ikke lide ham. Og det kunne jeg bare. Nå, next guy. Jeg har skrevet Fred Weasley, men det her, det er i hvert fald George. Og jeg tror også, det her, det er George. Det her er måske også George. Jeg ved, det her, det er for sure Fred. Men drenge, de er twins. Jeg føler low-key, de sådan, det var jo meant to be, at jeg ville blive forelsket i dem. Jeg ved ikke, hvor gamle de var i 3'eren, men specifikt den her scene, den er meget populær. Jeg føler bare, de er sådan lidt akavet, ikke? De må godt være akavet. Der er ikke noget galt med at være lidt akavet. Oh my god. Nogle gange, når jeg har det rigtig dårligt, så det er sådan konstant, så sætter jeg min Draco Talk playlist på, ikke? Og så begynder Ride X My Blood at spille, og jeg sender, jeg bare sådan... Så slutter Draco Talk. Det der, det er mig. Jumpscare warning. Dreng, jeg er klar. Will Brissett. Og jeg har sagt 2020 til 2023. Men det var måske til 2024, fordi han blev cancelled i 2024. Altså, jeg ved godt, det er den altså sådan... Musical, brown-eyed, malnourished mand, og han er funny, og han hviler i sig selv. Drenge, rolig. Det er bare så frygteligt. Det er bare så forfærdeligt. Han er så smuk. Han er så sød. Jeg hader det. Hurtig input. Jeg vil gerne lige sige, at grunden til, at jeg er så tragically, I don't know,
hvad de her følelser er. Men det er fordi, at Wilbur han blev cancelled, fordi han bed sin kæreste og andre people. Og nu er han mega fucking crazy, sindssygt cancelled. Så, ja. Jeg havde stadig ikke lide ham, og sådan, jeg ved godt, at han er en bad man, og jeg ved det godt. Nu, man kan godt se, at han har gået igennem en rough time. It's definitely been snowing. Jeg kunne også godt lide Quackity. Ham har jeg ikke inkluderet. Men jeg har fået rigtig mange Quackity edits for tiden, og han er bisexual. The fuck? Elsker det. Quackity, han er stadig cute. Han giver low-key Jordan Connor vibes. Og Quackity, han... Jeg har en meget hurtig indskydelse, og det er, at jeg havde det største crush på George Not Farm, men jeg nævnte ham ikke her, fordi jeg var så fucking embarrassed over det. Men jeg er kommet til terms ved det, og jeg synes stadig, han er virkelig sød. Men trist alt det, der skulle ske, ikke? Og næste person vil I måske wonder, hvorfor fuck er han her? One thing led to another, og jeg discovered the world af Ludwig. Oh my god! Jeg kan huske den gang jeg var barn. Nej, rolig. Jeg var pre-subathon. Good times. Her der er han med Will Neff. Nå, jeg skal måske lige sige, at jeg aldrig rigtig har været straight up forelsket i Ludwig, men jeg adore ham. Ja, og han er funny, han har brune øjne. Han hviler i sig selv. Stop. Han ligner Ryan Gosling. De få mennesker, jeg har sagt det til, er sådan, hvad fuck er der galt med dig? Hvis man kigger på deres øjne, de har begge to lidt skæve øjne, og sådan lidt lille smule deformed ansigt. Men på en god måde. De ligner hinanden. Oh my god, next guy, jeg discovered Unes Arnes alt for sent. Not too tight. Not too tight. Fordi jeg var fucking in love med Ethan Nestor. Specifikt i Unes Arnes. Han har en slutty lille øre. Brune øjne. Har han brune øjne? Funny. Athletic. Jeg savner det. Men jeg kunne bare mere lide ham som sådan en person, ikke? Det her det er et meget recent billede. Jeg ved ikke lige, hvad kontekst er i det, men altså... Der var en gang, hvor jeg kom ned under for at se, at mine forældre sad så Once Upon a Time, og de prøvede at overtale mig til at se det, og jeg tænkte bare, fuck nej, det skal jeg godt nok ikke. Men så jeg en vis person. Og så var det bare et marathon, fordi jeg skulle fucking ikke se de episoder, hvor han ikke var med. Killian Jones. Før vi lige snakker om ham, ikke? Tydeligvis er der parallels. Der er parallels imellem de her to. Det er jo father and son. Men altså, not gonna lie. Jeg får helt chills, Jeg får flashbacks, low-key. Han er fucking dum ud hernede. Hvad hedder han? Colin O'Donoghue. Han er low-key sådan, pisser mig af. Mærkelig. Han er akavet. Han ved ikke, hvordan han skal behave. Og så er han bare så dejlig som hug. Hear me out. Jeg har lige set Paradise sæson 12, og Patrick minder low-key virkelig meget. Sådan virkelig meget om Killian Jones. Fordi de er sådan begge to. De er sådan mørke i deres features, men har blå øjne. Og de, I don't know, måske er crazy. Hvor gammel var jeg? 2021? Jeg var 14. Good times. Nej. Så fandt jeg Trash Taste. Og jeg blev forelsket i Sea-Dog. Og jeg er ikke stolt ved det, fordi han er low-key mærkelig. Hvis jeg så sådan her ud hele tiden, ikke? Mest gorgeous mand, jeg nogensinde har set i mit liv. Imagine ham med New York accent. Og det her, der sidder Ludwig på hans lap. Ham og Dubin, de er jo besties. Men altså, jeg vil gerne lige sige, Sea-Dog, han havde ikke lang tid, fordi jeg blev også forelsket i Joey. Han er så gorgeous. Jeg hader, hvor gorgeous han er. Han har sine moments, hvor han bare er beautiful. Men han har også sine moments, hvor han er virkelig cray. Han er der også sammen med Ludwig. Det her er ikke Joey. Brown-eyed Australian guy, der hviler i sig selv. Men okay, han pisser mig af. Og nogle af hans videoer, det er sådan noget fetish content, føler jeg. Nå, vi skal videre. På min fødselsdag, 7. januar 2022, lavede Offline TV en podcast, hvor Broden, han var featured. Malnourished, brown-eyed. Han er low-key giving, en lille smule gay. Og jeg har sagt 2022 til current, fordi jeg stadig kan lide ham. Han er lidt mærkelig nogle gange. Nok om ham. Oh my god, same era. Jeg så Fear and Hassan. Jeg fucker ikke med ham mere. Jeg optog det her i juni, og der er sket rigtig meget siden, og jeg fucker ikke med ham mere. Okay? Men faktisk, at være sammen med ham, han er sikkert det værste menneske, du nogensinde har mødt. Og han er sikkert så fucking stedig, og bare vil pick a fight overalt.
og det vil pisse mig. På et eller andet tidspunkt, så rewatched jeg Riverdale, og jeg så alle sæsonerne. Good times. Jeg kan ikke huske, hvornår det var. Men specifikt Jughead i sæson 5. Han var gorgeous. Han ligner jo sin... Er han her? Han ligner jo sin far. Jeg føler ikke... Gud. Jughead, som var ham som ung. Jeg elsker, at Jughead, han ser så rough ud, og han er alkoholiker og tager mushrooms og ender i en sewer et eller andet sted. Skal der også være plads til. Next man. Archie! Men Archie specifikt i sæson 6, tror jeg. Sæson 5, når han begynder at være kærester... Spoiler. Når han er kærester med Betty, sådan officielt. Musikalsk. Hvis I har været anywhere på internettet, har I nok set, at KJ Apa, han er blevet crazy. Og han er Mr. Fantasy nu, og hans musik er low-key godt. Og han ligner low-key Loke. Altså, Martin Brygmann Loke. Brown-eyed. Han er ikke Australian. Han er fra New Zealand. Jeg kunne se, hvor glad jeg blev. Jeg var sådan, oh my god, han er fra Australien. Men det er han bare ikke. New Zealand accents er faktisk lige så gode som Australian accents. Det troede jeg ikke, indtil jeg spillede med en fra Roblox. Han sendte mig den her video. Oh my god, look we have here. Jeg kan ikke rigtig lide ham i alle de andre sæsoner, men altså specifikt i sæson 6, der var han. Ja. Hello. Så kom The Quarry ud i... Jeg ved ikke om det... Jeg kan ikke huske, hvornår jeg... Mark spiller Dylan i The Quarry. Specifikt, når Dylan, han er helt blooded up. Han har brune øjne. Han giver Jughead vibes! Folk siger, at han er sådan The Lost Sprouse. Hvad hedder det? Triplet. Han er bare så nuttet, og han er ikke low-key gay. Det her, det var min baggrund. Min baggrund i lidt for lang tid. Fuck, hvor jeg savner det. Jeg glemmer aldrig nogensinde, hvordan jeg havde det dengang. Oh my god! Nu kommer vi til den bedste era af mit liv. Er I klar, drenge? Jeg begynder at se The Yard, som er Ludwig's podcast, så hvis du ikke vidste det. Low-key, high-key. The Yard made me funny, og jeg appreciater det så meget. Jeg betalte for deres Patreon i 2 måneder. Bedste tid i mit liv. Woo! Der er han med Ludwig! Her der kysser han Ludwig. Her, det var dengang de var mere baby. Det her, det var også min baggrund i lidt for lang tid. Og når folk, de plejede at være sådan, hvem er det der? Så vil jeg sige, det er mig og min kæreste. Så vil de være sådan, okay. Jeg vidste ikke, dit hår var så kort. Jeg fortalte også folk, at jeg havde haft et buzzcut, da mit hår det var kort. Så hvorfor skulle mit hår ikke have været den der længde? Så folk troede, jeg var kærester med Nick. Og det her billede, ikke? Jeg var obsessed med det. Jeg har skrevet... Nej, det siger jeg ikke. Har han brune øjne? Nej, vel? Det tror jeg ikke, han har. Nej, det har han ikke. Funny guy, der hviler i sig selv. Low-key, en lille bitte smule musical talented. Han er artistic. Drenge. Ikke judge mig. Excuse. Her der kysser han Ludwig. Det var cirka 2023. Måske var det faktisk tidligere. Betyder det noget? Brown-eyed, der hviler i sig selv. Der tager rigtig mange stoffer. Bleached hair. Drenge. Han er malnourished. Come on. True. You wanna get piped? As fuck. Du finder ikke en, der er mere malnourished end ham. Specifikt, der er et edit på det her moment, ikke? Fuck. Det pisser mig af. Han har så meget potentiale. I fucked your mom looking like this. Is that crazy? Jeg er blevet mobbet, fordi at jeg sagde, jeg kunne lide ham. Hallo, drenge. Det her, det er ikke Clint Stevens. Det er, hvad hedder han? Det er Link. Det er ham der fra Good Mythical Morning. Jeg ved ikke, hvorfor han er upside down på det her billede. Der er han med Ludwig. Han er virkelig associated med Ludwig. Og lidt mere excuse. Jeg tog den her video i, I don't know, 2023. Og hvorfor har jeg skrevet det der? Hvorfor har jeg skrevet det der? Der er ikke så mange billeder af ham i verdenen. Men trust me, vi har skrevet sammen et par gange. Han har ikke svaret på mine beskeder i et halvt år, men det snakker vi ikke om. Cody. Jeg synes, altså han må hvile i fred. Jeg synes ikke, det er den værste controversy, han kunne komme i. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde det her billede på min computer. Og så er der et billede af ham og Noel, der kysser. Jeg ved ikke, om det er real. Jeg tror, de har sagt, det ikke er real, men det ligner ham på en prik. Noel Miller. Ikke nok til, at Noel han kom på den her PowerPoint. I lied. Jeg havde sådan et par måneder i mit liv, hvor jeg bare ikke kunne være i mig selv. Og jeg var obsessed med det her edit. Det er så low quality, men fuck, det er sådan... Technically, you were the one driving. Nice. Hey! Hans personlighed er virkelig ustabil. Altså sådan, hver gang jeg ser ham, så er han en new guy. Han har de mest beautiful tænder, jeg nogensinde har set. Og han er bare sådan en bouncy little guy. Okay, det lød mærkeligt. Men han er bare sådan... Han er bare fun. Jeg tager alt tilbage. Han er så...
Men jeg havde low-key en periode, hvor jeg følte, jeg lignede Cody Ko. Gør jeg det? Vi har samme øjenfarve. Det gør noget. Slot i ørering! Jeg ved ikke, om han stadig har den, men han har slot i ørering. Han ligner ham der fra Krummernes Jul. Ham der i det blå jakkesæt, der sover i juletræerne. Nej, nu skal vi vel videre, ikke? Næste gang. Drenge, det her det var ikke in the script. Hvem har puttet MatPat herind? Det her billede har jeg helt klart ikke gemt på min computer. Jeg ved ikke lige, hvordan det er kommet herhen. Han er sammen med Ludwig. MatPat, han pisser mig af. Nej, grunden til, at han er her. Oh my god. De ligner hinanden. Cody Ko og MatPat, de ligner hinanden. Nogle gange. Så for den helt rigtige vinkel, for den helt rigtige dag, så ligner de hinanden. Weston Corey. Jeg har skrevet 2023 spørgsmålstegn, fordi jeg føler, Loki, han er min twin. Der er 5 år imellem os. Vi har samme fødselsdag, det jeg prøver at sige, okay? Jeg tænker, hvorfor er der kun lige et billede af Ludwig her, men Weston han er i baggrunden. Han er sammen med Jay-Slat! Efter at have været en K-pop-stjerne i et år, og jeg var sådan kun girl groups, så fandt jeg Bangchan. Altså blonde Bangchan, ikke? Oh my god. Drenge! Oh my god. Jeg tror ikke, jeg behøver at sige mere. Her der er han sammen med Lino. Next guy, Lino. Jeg har kaldt ham honorable mentions. Jeg fandt dem i 2023, det ved jeg ikke, om jeg sagde. Og jeg er stadig lidt forelsket i Lino, men det er specifikke eras. Hvem ligner Lino her? Han kan Cole Sprouse vibes. Next honorable mention. Hvem er det her? Changbin. Han er måske blevet først i 2024 faktisk, jeg blev forelsket i ham. Men det tog mig lidt tid, fordi jeg var sådan, damn, han er så maskulin og sådan muscle little bitch. Han giver low-key butchy vibes. Next honorable mention. Nej! Sungmin! Da han havde kort hår. Jeg tror ikke, at jeg behøver at sige mere. Da jeg optog det her første gang, der havde jeg en era, hvor jeg ikke rigtig kunne lide Hyunjin. Men nu kan jeg virkelig godt lide ham igen. Så, har du noget at sige, Bug? Mange tak. I skal altså ikke judge mig for det her. 8-Bit Ryan. Jeg har skrevet 2023 til spørgsmålstegn, fordi 8-Bit Ryan, han har så meget potentiale. Han er brune. Han er en bleached hair little guy. Han er funny, han hviler i sig selv. Men han har rigtig YouTube-humor, ikke? Altså sådan rigtig brain-rot type humor. Det her, det var det eneste billede, jeg kunne finde af ham, hvor han er gorgeous. Altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker for de andre billeder. Men drenge, så er det godt, der findes andre mænd i verden. Fordi Jace for Shadowhunters ligner 8-Bit Ryan. Men hvis 8-Bit Ryan var endt det rigtige sted. Han har kraftedet med de mest smukke tænder, jeg har set i mit liv. Det ligner, han er ved at spise mig. Jeg elsker det. Det skal jeg ikke sige til min mor det her, fordi hun synes, han er klam. Og her, der ser jeg måske. Det er ikke Jace. Nej, Alec. Men han er så gorgeous. Han er sådan... Han er gay. Han er så perfekt. Han ligner Anthony Padilla. Han er samme stemme. Gorgeous man. Josh Hutcherson! Yeah! I vidste, han ville være her. Prøv at se, hvor cute han er. Jeg så alle 3 sæsoner af Future Man 2 gange, bare fordi jeg var så forelsket i ham. Og sådan, han var faktisk rigtig sød i Future Man. Og vi fik den mest iconic scene, der nogensinde er blevet lavet. Og han er bare så cute. Jeg var så fucking obsessed med det her edit, at jeg har gemt det på min telefon, og jeg så det bare konstant. Og det gjorde så, jeg er obsessed med den sang nu. Han er så sød. Jeg føler lidt, han har samme vibe som Turkey Tom. Is addicted to cocaine, which is very present and no one should laugh about. Jeg er præcis den person, Turkey Tom, man ikke vil have i sin audience. Så lad os gå videre, okay? Han er... Jeg var lige ved at sige den bedre version af Sea-Dog. Men han er en anden version af Sea-Dog. De har samme base person, men Crispy, han fik the better hair. Han fik brune øjne. Han fik the New York accent. What's on your mind? You. Yeah? Drenge, Crispy er sådan en af de smukkeste mennesker, jeg har set i mit liv. Og jeg overdriver ikke engang. Det sagde min eks også til mig. Og så sagde jeg måske... Jeg kommer til at gå videre for hurtigt. Jeg siger måske... Hvem er det der ved sådan en Crispy deroppe? Ja, det er babynummerne. Det ved vi alle sammen. Han er blevet lidt for tilpas, føler jeg. Han er bare video af ham, der bare svinger rundt hans pik.
Jeg blev forelsket i Asa Butterfield, så jeg måtte ned til at se Sex Education, og jeg fortryder det. Men jeg så det kun for Asa Butterfield. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at Sex Education tog år fra mit liv. Det var so bad. Det var so bad. Det var so bad. I don't recommend to anyone, alright? Jeg tror, det var... Jeg er stadig forelsket i ham. Han er bare sådan nuttet. Han var on the yard. Der er det. Jeg har taget det her screenshot, obviously, hvor de alle sammen har deres maver ude. Jeg ved ikke lige, hvad kontekst er til det, men altså. Der er en person, jeg ikke ved, hvor jeg skal putte. Det var ikke ham. Det var ikke i mit script. Pyrocynical. Jeg så en af hans videoer, det var sådan en uge siden, tror jeg. Og så var jeg sådan, jeg har altid følt, han lignede en eller anden, og så gik det op for mig, hvem det var. Det var Asa Butterfield, det er derfor, han er her. Og de har bare samme vibe. Her, der ligner han Anton. Det her er ikke Pyrocynical, det er Charlie. Næste person ved jeg ikke, hvor jeg skulle putte. Hvad fuck skete der? Jacob Elordi. Og hvem er det, Jacob Elordi, han ligner? Lad os alle sammen se det på samme tid. Alexander Husum, ja! Yeah! Jeg så Euphoria kun for ham. Jeg ved godt, Nate er et røvhul, som er pathetic og abusive as fuck. Men jeg så den alligevel på grund af ham. Jeg ville have ham abuse mig. Nej, hvad? Nej. Endelig så jeg Stranger Things. Og jeg blev lidt forelsket i Joe Keery. Am I dreaming, or is that you, Harry? Yeah, it's me, don't cream your pants. Jeg jabber så meget her, men det jeg prøvede at sige var, at jeg var aldrig nogensinde forelsket i Steve. Det var mere sådan, jeg gerne ville være ham, og sådan, jeg sådan admired ham, hvor Joe Keery kunne jeg faktisk bedre lide. I don't know. Da Joe Keery, han var med i Spree, det mener han skulle være sådan virkelig off-putting og sådan klam, ikke? Men altså, det er han bare ikke. Ja, så det er mig igen. Jeg vil bare lige sige, at jeg tager alt det der tilbage. Sæson 5 er lige kommet ud, og jeg er så altså, Joe Keery, han er bare så fucking sød. Oh my god! Og jeg har også indset, at han ligner Elias Hole. Altså sådan, de begge to sådan en lille bitte smule deformed på den bedste måde possible. Og sådan, de ligner bare hinanden, de har samme expressions. Oh my god, jeg ved det. Steep. Og jeg tænker, Nana, hvorfor så du først Stranger Things i 2024? Det var fordi, jeg havde issues. Hvem er det der hernede? Ja, det er Hopper. Men ham jeg faktisk blev forelsket i, ikke? And so. Jeg troede ikke, jeg kunne lide den her type mand. Han er en dilf, og han er fucking gorgeous. Jeg føler ikke, at jeg kan udtrykke mig nok. Altså, you don't get it. Så hvorfor I vil prøve? Oh my god, endelig så tog jeg mig sammen til at se en Drew Gooden video. Jeg så en Drew Gooden video, og jeg vidste, jeg ville blive forelsket i ham. Når han er bleach blonde! Jeg ved ikke lige, hvorfor det der billede eksisterer, men det gør det. Og ved I, hvem der kommer med? Det gør Danny Gonzalez. Gorgeous lille mand. Det er ikke altid, jeg har et crush på ham. Jeg føler, han ser meget innocent ud. Jeg ved godt, han ikke er. Han er en grown-ass man. Der har en wife og et barn. Danny, han er rigtig sød, faktisk. Jeg har aldrig været så forelsket i nogen, som jeg har med Jay Schlatt. Altså sådan to this day. I 2024, da jeg endelig lod mig selv føle det, jeg faktisk følte over for Jay Schlatt, så gik det galt. Han har sin New York accent. Don't whisper at. That's weird. You're weird for that. Her er han sammen med Ludwig. Hey, beautiful. You got something for me to blow on? Til at starte med kunne jeg virkelig ikke lide ham, ikke? Og sådan, jumpscare. Men jeg vidste bare sandheden. You ever had your back blown? Jeg er ikke super stolt ved, at jeg er forelsket i ham, men jeg kan altså ikke help it. Turn the camera off. Det har været så lang tid siden, jeg har filmet den her video, så der er sket så mange ting. Okay, lad mig bare get to it. Jeg har fået det største crush på Ted Neves. Jeg ved ikke lige, hvad det der var. Jeg mener, Ted Nevison. Og Ted, han er så... Okay, jeg skal slappe af. Vi bliver lidt parasocial her. Og unge Ted er bare... Oh my god, oh my god. Der er noget galt med mig. Det tog mig godt nok lang tid at indse, det var. Nej, men han minder så meget om Oscar. Altså sådan en gammel YouTube-Oscar. Og Oscar også bare... Selv da jeg var lille, Oscar, ikke? Oh my god!
i fucking, hvem vil hun have? Så var jeg sådan, oh my god, hvem er det der? Og så han havde sådan 3 videoer på sin kanal, og det var det. Det var sådan lidt trist. Men det er aldrig for sent. Better ever than late. Nej. Better ever than never. Never late than better. But oh my god, i starten af 2025. Det er ikke ham. Hvad? Hold on. I starten af 2025. Så opdagede jeg, at serien Wayne eksisterede. Og main guy Wayne, han er vitterligt et af de smukkeste mennesker, jeg nogensinde har set. Slutty lille ørering. Og han er bare... Jeg har ikke set mere end en episode af Wayne, men jeg skal nok komme til det. Jeg er ikke klar til at være så forelsket i en person endnu, som jeg bliver med Wayne. Jeg ved ikke engang, hvad hans actor hedder i virkeligheden, faktisk. Næste del synes jeg er pinlig. Det skulle lige inkluderes alligevel. Fordi nu har jeg optaget det. Så jeg sæson 3 af Stormester, og så blev jeg forelsket i Jesper Groth. Jeg så hele sygeplejeskolen bare på grund af ham. Og jeg fandt det her billede på hans Instagram. Hvad fuck? Det tror jeg ikke er appropriate for os. Han er gay. Slutty ørering. Han ligner noget, der er løgn her. Jeg er ikke stolt ved det overhovedet, og det er okay. It's okay. Hvorfor fandt jeg først ud af, at 3FS han eksisterede i året 2025? Det har været like 2 måneder nu. Jeg er så fucking forelsket i ham. Ja, nej, jeg elsker ham. Han er funny as fuck. Han er musikalsk talented. Oh, nothing? De der øjne, ikke? De der øjne, ikke? Kraftede mig godt, jeg ikke kender ham i virkeligheden. Fordi så vil jeg blive gravid. Fordi så vil jeg prøve at gøre ham gravid, jo. Han prøver ikke engang at være gorgeous, så det er han bare. Ja. Vi laver en speedrunde. Bo Burnham. Kasper Christensen. Jeg tror godt, I ved det, men Kaspers Prime, det var da han var 40-ish år. Og nu er han gammel og grå. Corey X. Kenshin. Karube. Patrick Brylov! Freak.dk. Det er mega basic, men Will Turner. Han minder lidt om Baby No Money, men jeg tror, det var, fordi han er samme type menneske, samme genre mand som Crispy, Kid, Hype. Stop! Jacksepticeye. Men i 2018, det var sådan lige før og lige efter, han havde grønt hår. Jeg havde glemt, jeg havde et crush på Mathias Hundebøl som baby, som barn. Vi snakker babybarn. Og han er samme type menneske, han er samme genre mand som Adapt, altså Face Adapt. Han er sådan den sygeste fuckboy type guy, ikke? Og jeg elsker det. Yeah. What's that? Hvorfor siger han, what's that? That was adorable. Yeah, man. Og så har han sådan, jeg ved ikke om det er en black scent, eller hvad fuck det er, men altså, hvad end han gør. Okay, drenge. Det var faktisk det. Så vi skal lige snakke om, før vi slutter, hvad har vi lært? Jeg kan lide mænd, hvis de har i hvert fald en af de her criterias. Funny, ADHD, brune øjne, gay, malnourished, feminin, hviler i sig selv. ADHD igen. Shameless. Bonus point i min verden, hvis de har flotte tænder, slutty ørering, er musikalsk, eller har en god accent. Det var det. Og hold kæft, hvor er jeg træt nu. We don't get money.